Making Here, here, here.
Der var en liste, det ser fandme godt ud. Ja. Det er godt oppe nu. Åh, oh, det er godt det der. Ved du det? Så giv jo, så giv den gas. Ja. Jeg overtog mig. Åh, det ser godt ud, det her. Så er det fint. Du er heldig.
Var det halvdelen? Ja, bakkerne. Det var fire bakker derfor. Ja. Hej. Godt, Peter. Hvordan? Godt. Kom så, han.
Thank you.
Når de kom derned fra, hvor er det så hen? De er bare... Nå, så er det.